Der må jeg så undskylde, nu kan jeg slet ikke finde min kasket. Du har den på hovedet. Kasketten? Du har den der. Der er ikke noget på mit hoved. Jo, i hånden. I hånden? Der er ikke noget i hånden, du driller mig. Der er heller ikke noget i den anden hånd. Der er ikke noget i hænderne, den er helt væk, kasketten. Under albuen. Under armen, der er ikke noget under armen. Nej, albuen. Den anden arm. Begge arme sammen. Du har den på hovedet. Jeg kan ikke. Hvad kan Du har den på hovedet. Hvorfor sagde I ikke det? Jeg har Den er jo lige her. Og jeg hedder her plus med guldhat og guldsko skønfald, og så snakker jeg godt nok ligesom et vandfald. Snakker vi alle sammen Danmarks? Ja, det lyder godt. Og ved I hvad? I skal lige huske de 3 berømte ord, det er snyd, her, plus. Må jeg lige høre en gang? Snyd, her, plus. Det lyder godt. Og ved I hvad? Jeg tror vi laver. Jeg tror vi starter med at synge en lille sang. Jeg tager nogle balloner med. Den, der synger smukkest, som cirka lige om lidt har vundet den første ballon. Er I klar? Okay, vi synger. Tommelfinger, tommelfinger. Nej, det er ikke. Nej, vi tager den her. Bro. Nej, den gider jeg. Vi tager den her. Jeg gik mig over sø og land. Der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så og spurgte så, hvor har du så hjemme? Jeg har hjemme i Pejland, højre. Og alle dem som peger kan, de har hjemme i Pejland. Hvor er I gode? Der er 12 vers. Vi tager lige nummer 2, det er det sidste vers, til gengæld er det dobbelt så højt. Jeg gik mig over sø og land. Der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så og spurgte så, hvor har du så hjemme? Jeg har hjemme i Klappeland, højre. Og alle dem som Klappeland, de har hjemme i Klappeland. Er der ingen, der lige kan hjælpe mig? Man skal bare række den ene eller den anden hånd op over hovedet. Må jeg lige prøve at se. Jeg skal bruge en. Hvad hedder du? Amalie. Okay. Hvad siger du så? Emilie, hun kommer her. Mine damer og herrer, Emilie. Hvad siger du så? Emil, hej Emil. Hvor gammel er du? 8. Hvad klasse går du i? Anden. Det gør de alle sammen. Altså, Emil, vi skal trylle. Og jeg snyder, jeg siger det på forhånd. Emil er her, plus på slappe lige. Nu skal I bare se her. Kommer her. Så. Jeg har sådan en lille tryllepose, jeg kan også bruge den som en nathue. Emil har lov at hjælpe mig. Han skal lige holde det røde tørklæde. Han skal holde det gule tørklæde. Og han skal lige holde det lyserøde. Så. Hold lige at sætte posen, den er fuld af en ting. Nu kommer du tørklæde ned i posen en af gangen. Ja, bare ikke det gule først. Heller ikke det grønne. Det røde, så. Hvad skal vi have en til? Ikke det gule. Det grønne. Godt. Og så siger jeg lige hokus pokus her, plus her i fokus med guldsko, balloner og filiokus. Sesam, simsalabim og magi, abracadabra, plus skorrel. Så I det? De er væk. Der er ikke noget snyd af i posen. Undskyld. Altså, prøv lige at komme med posen igen. Den her. Jeg prøver lige igen. Sådan, det var meget bedre. Er du dejligt? Det er altså mit show, du. Der er ikke noget snyd nede i posen. Jeg kan godt gøre sådan her, så I er helt væk. Men prøv lige at høre her. I skal lige sidde sådan med hænderne, så klapper vi 3 gange. Vi siger 1, 2, 3, stop. Prøv lige at sætte, du var så sej. Hold nu lige op, og så har jeg noget til dig som tak for hjælp. Nu skal du bare lige se her. Han skal selvfølgelig have en her plus fra Deluxe ballonhat, den sejeste ballonhat, jeg kan lave. Du må simpelthen sætte en farve. Den der. Du må gerne vælge en farve til. Ej, det var godt, at jeg ikke fik den over tæerne. Det har jeg gjort. Hvad farve skal vi tage mere? Rød. Og ved du, at du får lige lov at vælge en farve til. Gul, er du Brøndby-fan?
Så gør vi sådan her, og nu bliver han så sej på brystet. Så gør vi sådan her, han er Brøndby-fan. Så gør vi sådan her. Det coolste, okay. Så gør jeg lige sådan her. Hokus pokus her, plus her. Fokus med guldsko, balloner, filiokus. Sesam, simsalabim, og magi, abracadabra, plus frø. Så har jeg taget den allerlyseste, den kommer her. Og prøv lige at se her. Den skal lige op på toppen af den anden kugle, og så gør vi sådan her. Prøv lige at se her. En her Plyskram Deluxe ballonhat model Lalandia type 24. Jeg skal lige låne dit hoved en gang. Prøv lige at tage det af. Og det kan du ikke vel. Så gør vi sådan her. Prøv lige at se her. Du bliver godt nok lige 16. Tak for hjælpen. Husk at holde den på hovedet, så du ikke fryser på ørerne. Ved I hvem jeg har taget med min kuffert i dag? Ja! Ned i min kuffert. Ja! Der ligger der en lille gris. Han hedder Hva? Jeg har taget en gris med, der hedder Gert. Kunne I tænke jer at hilse på ham? Ved I, jeg tager lige Gert op på kufferten, når I får øje på ham, så må I godt lige klappe. Jo højere I klapper, jo frækkere bliver han. Er det rigtigt? Han har lige visket mig ind i min øre, han kunne slet ikke høre I klappe, så prøv lige at klappe lidt højere. Skal vi klappe højere? Skal vi også lige råbe Lalandia? Ja, nu gør du som jeg siger, nu siger du pænt goddag til publikum. Så. Du skal sige pænt goddag til publikum. Du skal sige pænt goddag til publikum. Hej. Du skal ikke sige hej hej. Hvad skal jeg så? Du skal sige pænt goddag til publikum. Hvad for et lokum? Jeg sagde ikke lokum, jeg sagde publikum. Hvad er forskellen? Ej, nu gør du som jeg siger, goddag mine damer og herrer. Hej skat. Så. Du skal ikke kigge på pigerne, du skal også have kigge op på mig. Du skulle da ikke få køb. Nu gør du som jeg siger, goddag mine damer og herrer. Goddag mine damer. Så. Og herrer. Skal I da være med dem? Nej, sidste chance. Goddag mine damer og herrer. Goddag mine damer og skider ikke. Må jeg bare lægge ham ned i kufferten igen? Ja, går du i skole? Ja. Er du glad for at gå i skole? Ja. Okay. Jeg vil godt lige spørge, kender du alfabetet? Nej, ham kender jeg slet ikke. Det er Ja. alfabetet i bogstaverne A, B, C, så videre. Kan du sige det? Ja. Kunne I tænke jer at høre Gert sige alfabetet? Nej. Kunne I tænke jer at høre Gert sige alfabetet? Ja! Ja. Vil du sige alfabetet? Ja. Er du færdig med at drille her, Plys? Nej. Gert siger alfabetet, må vi høre. Ja. Er du klar? Ja. Alfabetet. Ja. Kan I lige råbe, han skal komme i gang? Kom i gang! Gert siger alfabetet, må vi høre. A, B, C. Og hvad kommer så? Resten de fjols. Må jeg godt lægge ham ned i kufferten nu? Ja, nu gør du som jeg siger. Nu siger du pænt tak for nu, mine damer og herrer. Hej skat. Så. Tak for nu, mine damer og herrer. Jeg er tørstig. Er du tørstig? Ja. Du har lige fået af bartenderen en sodavand, og hvad sagde du, da du fik den sodavand? Ja, nu gør du som jeg siger. Tak for nu, mine damer og herrer. Jeg vil have et kys. Vil du have et kys af en af pigerne? Vil du have et kys af en af pigerne? Nej. Hvem vil du så have et kys af? Med dig. Synes jeg skulle give Gert et lille kys? Jeg kan ikke høre, hvad I siger. Gert, du får et lille kys af mig, så skal du også være sød. Ja. Er du klar? Ja. Et lille kys. Ja. Ved I hvad, det er altså første gang, jeg har kysset en gris. Det er første gang, jeg har fået kys af et svin. Nej. Nu må jeg godt ikke have mange. Han er ude, ham gider ikke mere, vel? Dem, der gider Gert igen, de skal bare sige ja. Man skal sige ja, her plus. Man skal sige ja, her plus. We love you. Gider du mere, Gert? Nej. Så. Lige et øjeblik, der må I undskylde.
Det var altså ikke mig. Ved I, hvad jeg tror, vi gør i stedet for? Nej. Lige et øjeblik. Nej. Jeg må jo undskylde. Det er ikke noget. Ved I, hvad jeg tror, vi laver et snydetrick i stedet, for det gælder også lige os alle sammen. Prøv at se, jeg har taget den her med. I skal hjælpe mig. Faktisk har jeg den helt ned i den store salon her. Prøv lige at se, jeg har taget sådan en her med. Vi skal lige tælle baglæns fra 10, så skal vi lige, hvad der sker. Vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. så gør jeg sådan her. Ups. Nu skal I lige hjælpe mig. Alle jer med biltelefoner, tænd lige lyset. Så skal I lyse på den her. Hvis det kan lade sig gøre, så er her plus den eneste i Danmark. Der kan lave de her trick. Der var 2, der var 3, der var rigtig mange telefoner. De ser så godt ud. Er vi klar? I holder øje med den her streamer hele tiden. Jeg gør sådan her. Hokus pokus er plus, er det fokus med guldsko, balloner og filiokus. Singsam, simsalabim og magi, abracadabra plus trylleri. Først tror det en trylleland, i stedet går det være forstand, med tryllerulle dropper fantasi. For nu skal I bare se her plus trylleri. Så I det? Lys, lys, lys. Så er det væk. Hvad for noget? Hvad siger du? Hånden er helt tom, der er ikke noget syg. Hvad for noget? Den der. Den der. Mette Frederiksen. Nej, prøv lige at sætte her. Den der klapper højst har vundet et kys. Det var ikke ret hårdt. I gider ikke mere, vel? Jeg kan høre, at I ikke gider mere. Ekstra nummer.